Alle sammen. Okay, jeg kommer nu. Jonas og Christoffer, Christoffer er ny på kanalen. Det der er den danske, det er danske video til kanalen. Yes. Så vi spiller Terraria, og Christoffer han er på vej ind. Så vi arbejder på det. Vi får yep. spillet. Jeg arbejder på at få den her, lad ham her komme op. Der er en gigantisk træ lige her. Okay. Sådan der. Så vi kan få ham op af det her hul. Kom så, op med dig. Sådan der, han op. Ja, jeg har fundet en sådan hilltop, hvor vi kan bygge vores hus på. Yes. Så bare lige flere lidt ud. Så. Yes, yes, du. Hvordan? Så, du har lidt sjovt navn. Ups. Forkert. Sådan der. Goddag igen. Godt liv, goddag. Så hvis du kommer lidt længere op. Bare ja, jeg har hugget lige 03. Ja, hvis du bare går til venstre, må det være for dig. Yes, det ved jeg godt, det er. Ja, så er jeg deroppe. Vi kan lige gå på samme time, hvis det er. Vi går på blot. Yep, yep. Vi bygger huset af stone bricks, ikke? Det, vi kan bare starte med at lave noget ud af træ, så kan det næste etage, eller næste hus, eller hvad det bliver. Ja. Fordi... Ja, jeg hugger bare en masse sten. Jep, jep. Jeg er i gang med at flade til vores hus. Og jeg har fandt lidt kobber. Mm. Det er altid noget, vi kan jo bruge det. Yes, yes. Og jeg kan mærke, at jeg er lidt rusten til det her Terraria lige nu. Det er jo en større der. Åh, jeg har ikke spillet det lang tid. Jeg kan godt lide min figur, eller ikke? Det er bare random, fik jeg sådan en lille... Det eneste, jeg har lavet det i håret, og så er det det. Sådan en dwarf med rødt hår. Det er en ginger. Ingen gang, det er ikke sådan rødt, det er sådan knaldrødt. Okay, lad os se, jeg har noget træ, så jeg begynder bare at bygge. Yep. Jeg kommer nu. Grunden. Hvis jeg ellers skal komme op herfra. Og så står ham der selvfølgelig i vejen. Kan man ikke slå ham eller noget? Prækker ham lige rød. Ja. Bygge. Ja, og husk, vi skal have ham til at flytte ind, så vi kan få andre også. Jeg skal til at bygge lige nu, det er helt sindssygt. Skal jeg komme og bygge? Ej, jeg kan. Der er et hot træ lige der. Og det kan godt huske, den første slime, man skal slå ihjel. Eller den første zombie. Ja, der kommer altid sådan en lortet slime lige i starten, man skal stå og bygge dit første hus. Yes, jeg skal nok den. Hvad er det for noget mærkeligt hår, du har? Er det ikke awesome? Det er da bare awesome. Slime! For helvede, nu var det. Så har vi også... Og på noget corruption, så bliver jeg sur. Du med slime. Vi skal have to døre. To slimes. Og så er jeg ved at være løbet her. Så er jeg ikke mere træ. Ja, så kan du komme herud og hente 88 stykker. Jo tak, hvor blev du af? Jamen, jeg er herude for at nakke slimes. Jo, så kan vi også få nogle torches. Det har vi brug for. Okay, her. Ja, hvordan fanden var det? Nå ja, det er sådan der. Nej, ja. Hvordan fanden er det, du drømmer lorter? Mere når du trykker på det, og så tager du sådan ud til siden, eller ud fra vinduet. Det er det, jeg gør. Kan man finde med det, ikke? Er det... Det var ikke sådan der i hvert fald. Så bygger du. Og der var jeg hugger bare lige nogle træer. Det finder jeg ikke. Må vi have os hellere se at komme ind? Jeg nakker lige den her slime, og så har vi torches. Ja. Så vil jeg passe på. Så for helvede. Så har jeg 3'er på. 41. Skal jeg hoppe op og bygge vægge i huset? Må jeg gerne. Det er sgu ikke noget problem. Ej, vi mangler en hammer. Ja, det kan du bygge. Eller lave. Craft. Det er det rigtige. Korrekte ord for det. Ja, så laver jeg mig lige et træsvær imens, og... Jubber. Man kan aldrig få for meget svær. Korrekt. Så vil jeg begynde at hakke de her jordvæg nu. Jubber. Mit bord. Og stol. Jeg skaffer mig også lige bedre svær, fordi jeg har lige nu lidt noget lort. Står der, hvad står 5 mil i den? 7. Det falder ikke, hvordan et træsvær kan være mere effektivt. Jamen, det er et kort kår, hvad skal du sætte på?
Har smadret workbenchen. Ja, okay, kår, det er blødt. Blødt jern. Har du smadret workbenchen, eller har jeg det? Nej, det har du. Nå, den, jeg har den bare ikke. Mærkeligt. Nej, okay, jeg har den. Jeg ved ikke lige, hvordan det skete. Nå, så lavede jeg en workbench mere til øverste etage. Okay. Det skal være trævæg, ikke? Jo. Så for delen, så begynder jeg bare at sætte væg i. Okay, det var forkert. Ups! Jeg vendte stolen den forkerte vej. Jeg ved ikke, gør det noget overhovedet? Tror jeg ikke. Jeg kan også lige rette det til. Okay, men jeg tænker sådan, tror han vil bo her alligevel. Der skide stol. Så! Sådan. Jeg laver lige nogle torches. Lad der blive lys. Jeg står over og vejer. Flere trævæg, siger jeg så bare. Ja, jeg bruger for lidt mere. Her er det koldt. For helvede. Godt. Det var den der. Stod jeg lige en kanin. Hvad er det så mod dyrene, Jonas? Det er ikke mindst, at den stod i vejen. Hvad er det så mod kaninerne? Sådan her slagter man kaniner. Ja, det skal gøre på den rigtige måde. Han kommer nu. Skal vi begynde at bygge øverste etage, eller hvad? Nej, skal jeg bygge det her? Ja, vi skal have en furnace, før vi kan lave stone bricks. Skal vi begynde at lave en mine? Ja, det er det, jeg var i gang med derude. Nå, derude? Ja. Skal jeg bygge videre? Ja, det er fordi, jeg skulle lige sætte nogle vægge op her, sådan. Til den døren. Væg. Der. Slagte lige nogle slimes. Fandme. Igen. Jeg løber godt nok kort tør for væg. Vi skal have en chest. Sådan får man ikke health igen, sådan temmelig hurtigt af sig selv. Jo, det mener jeg. Okay, godt. Vi laver det 4 bredt, det her hul. Ej, bare så, det er fint nok. Ej, 4, fordi så kan vi... Vi mangler platform for helt gulvandet der. Ja, vi kan bare lave sådan der, og så bare sætte platformen øverst, så vi bare kan gå hen over det. Ja, men vi skal også kunne komme ned, eller op igen dernede fra. Der er lige nogle slimes, fordi... 32 platform. Er det nok? Ja, det skulle være rigeligt. Jeg kan altid lave flere, når vi er dernede, jo. Du behøver ikke helt for at lave det. Nej, men problemet er, at jeg har ikke mere træ. Og hvis det er, så har jeg en workbench med. Det er godt nok. Jeg nakker lige den sidste slime her. Så vi kan lave masser af torches. Torches kan jeg ikke lave. Jeg har 4 slime ting her. Jeg har masser af slime også. Eller gel, hedder det. Lidt ulækkert. Men... Sådan er det jo. Kom nu her, du kan godt hoppe så højt. Kom så slime. Sådan er. Skaffe lige lidt mere træ. Bare lige til at være rigeligt. Ja. Nej, jeg tror lige, jeg går ud og tjekker controls, hvordan man dropper. Okay, så fandt jeg ud af det. T for at droppe. Jeg har et par torches, hvis det er. Ej, jeg må hellere se at komme ind. Hallo, dig der homo-guy. Kom nu. Du skal åbne den, og så hoppe ind. Det er bare sådan, det tror jeg ikke, som jeg... Og kommer jeg ikke. Øj. Bare lave en på den ene side. Ja, på den ene side. Ej, jeg har ikke nægget så, hvor lang tid vi har filmet nu. Det gælder på, at vi laver sådan en... Jeg ved ikke, hvor lang tid filmer vi. Altså, jeg kan... Bestemmer du? Jeg kan lægge videoen så lang tid, som jeg har lyst. Så. Okay. Jeg skal have flere torches. Okay. Oj, ja, der er en mine gang her. Du må lige få noget gel dernede. Jeg har masser. Ja. Jeg har lige fundet mineshaft. Jeg har noget mere. Jeg har lige fundet mineshaft her. Fed. Så vil jeg... Jeg kommer mig lige... For at skulle bygge pille. Den er ikke så lang, men der er en krukke og sådan. Så et par krukker. Krukke. Et par stykker. Krukker. 116 coins. Det er sådan, det er ikke meget godt. Jo, det er da okay. Jeg har ikke spillet der en tid. What the heck? De angriber ham der guiden deroppe. Gør det? Eller Brian.
Ja. Og bare jeg bare skot ned af, tror jeg. Yes. Tror jeg stopper med at filme nu, og så begynder jeg at filme igen, når der sker noget interessant, når vi rammer eller andet. Yes, der. Okay, så har vi fundet noget kobber hernede, og... Dejligt, det burde det hele. Det burde det hele, ja. Altså, mere kobber, jeg kan ikke nå helt op. Ej, zombie! Shit, hvad fanden? Hey, bare hop ned, hop ned, hop ned, hele vejen ned. Hele vejen ned, inden den dræber dig. US lane. Fuck, hvor skidt. Jeg tror, vi skal lade være med at sætte platformene så tæt, fordi... Ja, men det var fordi, jeg ikke kunne komme ned ellers. Hvordan fanden kommer jeg tilbage? Nej. Jeg skal lige se, har den smadret en dør ved os, eller hvad? Nej, jeg tror ikke. Hvordan fanden kan det så komme ind? Jeg ved ikke. Du så havde nok også stoppet ham der... Ja, så kom op til os. Nej, den kom op til os. Så bagved, når den kommer op. Så er det nede i minen igen. Jeg har ingen idé, hvordan den kunne spawne der. Virkelig mærkeligt. Ja, hvis pengene ligger hernede. Så er det ikke så slemt. Du tager bare alle pengene, Jonas. Ej, shit, der er en zombie mere. Du har den. Jeg har fundet iron eller jern eller hvad der. Yes. Det kan være, det kan give en furnace. Jeg mener, hvis du bruger iron til at lave en furnace. Nej, det her det er ikke iron, det er silver. Og sølv. Det er også godt. Jeg har fundet noget. Og jeg begynder at rive, jeg river hver anden platform ned. Godt. Altså, jeg tror bare, jeg begynder at ødelægge ting, så jeg... Indtil jeg rammer et eller andet. Må snart ramme en mine. Der kommer flere zombier, Jonas. Og jeg fandt... Fandt mærkeligt spawner lige her. Burde ikke. Mærkeligt. Ej, shit! Jonas! Du har den, du har den. Kom nu, kom nu, kom nu. Dø! Oh, det er løgn. Jeg glemte at skifte til svær. Nej! Døde du? Jeg slagte den, men jeg døde selv. Ah, det kører for os. Yep, vi skal have lavet et eller andet. Ej, foran stars. Åh, min! Okay, så du tager den. Er det ikke 20, så giver det mana eller sådan noget? Ingen idé. Torches! Vi skal op på Fallen Star Hunt på et tidspunkt. Yep. Men jeg ved ikke, skal vi bare stoppe videoen nu, og så... Og så... Start den igen, når der sker noget spændende. Ja, eller... Jeg ved ikke. Hold på. Upload den her, og så... Ja. Yeah. Og så bare spille videre. Eller når vi finder på noget. Så... Ja. Gætter på det den her video, så starter en gang igen. Peace.